Velkommen til kommunalvalg 09, og tirsdag den 17. november, ja, så er der kommunal- og regionalvalg. Og her på Kanal København sætter vi fokus på valgene gennem en række debatprogrammer. De opstillede partier og kandidater kommer til ord og debatterer deres mærkesager og deres holdninger. I dette program er det Københavns Kommune, der er i fokus, og vi skal høre, hvad det er Nihilistisk Folkeparti og Dansk Folkeparti vil, når det gælder den kommunale hverdag for borgerne i Københavns Kommune. Velkommen til Mads Vestergaard, som er fra Nihilistisk Folkeparti, og Birthe Skaarup, som er fra Dansk Folkeparti. Og inden vi begynder egentlig fra jeres kommunale valgprogram, så vil jeg godt bede om lige kort at fortælle jer om jeres baggrund for at stille op, og vi starter med Mads Vestergaard. Jeg stiller op til kommunalvalget for at vise, at det kommunalvalg er fuldstændig ligegyldigt. Eftersom der alligevel ikke er nogle danske politiske visioner tilbage, og eftersom al politik er spin, så vil vi gerne være med til at være en kritisk stemme i debatten, der går opmærksom på, at alt er spin, og at det er fuldstændig ligegyldigt, hvem man stemmer på, fordi det alligevel ikke gør nogen forskel. Og et parti, som åbent indrømmer, at de ikke vil noget specifikt, at de ikke vil noget specielt, er det absurd? Ja, det er absurd. Det er en selvmodsigelse. Men i dansk politik er selvmodsigelse og absurditet ikke noget problem. Gentager man den nok gange, så bliver det til sandheden. Og det er det, vi har tænkt os at gøre i den her valgkamp. Godt. Tak til Mads Vestergaard og Birthe Skaarup. Lidt baggrund om dig. Om mig personligt. Hvorfor du stiller op? Hvorfor jeg stiller op, det gør jeg, fordi at jeg synes, at der er nogle ting i Københavns Kommune, der ikke går, som jeg gerne vil. Og så fordi jeg har fået en opfordring om at stille op her til kommunalvalget. Noget af det, jeg peger på, det er selvfølgelig omkring hele bandekonflikten. Det er også bedre behandling af de svage og de ældre i vores samfund. Og så synes jeg, at børnefamilien har det rigtig hårdt i dagens Danmark. Og det der med, at de stresser hver evig eneste dag for at aflevere børn i daginstitutioner, det gør, at de skal have nogle bedre tilbud. Godt. Ja, det er indledning, og jeg går tilbage til dig, Mads Vestergaard. Lidt sådan mere specifikt. Noget, som jeg har noteret mig på jeres hjemmeside, også på Dansk Folkeparti, Birthe Skaarups hjemmeside, det er sundhed som overskrift. Ja. Hvordan stiller jeg til sundhed? Jamen altså, i Nihilistisk Folkeparti mener vi jo, at sundhed det er et meget, meget vigtigt politisk emne. Men på den anden side så mener vi også, at der i Danmark, også i København, har været en lidt fordrejning af den sundhedspolitiske debat. Altså politikerne har en idé om, at sundhed handler om at vinde Europamesterskabet i gennemsnitlig levealder. Problemet er, at dødsraten i Danmark er på 100%, og det bliver den ved med at være. Sundhed handler ikke kun om at holde sig selv i live, om at være rask og om andre i live. Sundhed handler også om at have det godt. Og det er en dimension, der er røget helt ud af sundhedsdebatten, som vi gerne vil bringe ind i debatten igen. Fordi vi mener jo i Nihilistisk Folkeparti, at det her univers grundlæggende er meningsløst, og den menneskelige eksistens uden formål. Det betyder, at den eneste måde, man rent faktisk kan have det godt på, og derfor være sund, det er sådan set ved at beruse sig i alkohol og narkotika. Og det vil vi gerne bringe ind i den danske sundhedspolitiske debat. Godt. Ja. Hvad siger du til det, og også hvad I selv vil, men hvad siger du til Mads Vestergaard? Ja, jeg er altså selvfølgelig ikke enig. Det har jeg sikkert fundet ud af. Jeg har en tanke om, at vi skal gøre københavnerne sundere, også fordi, at der er utrolig stor forskel. Nu snakker du levemiddelaldertid, og den er mindre i København, end den eksempelvis er andre steder i det her land. Og det synes jeg er urimeligt. Det handler ikke om et år, det handler om 7 til 10 år, at københavnerne lever kortere tid. Og det synes jeg, at det skal der gøres noget ved. Og derfor vil jeg gerne være med til at forebygge noget mere her i København. At vi når ud til de sociale grupper, der ikke har den sundhed, der kan måles med andre grupper i vores samfund. Det synes jeg er væsentligt. Problemet med det er, at folk, der lever usundt og dør tidligere på grund af livsstilssygdomme og deres grundlæggende adfærd, det er jo noget, de gerne selv vil. Folk vil gerne have lov til at ryge, folk vil gerne have lov til at drikke, og jeg synes sådan set ikke, at vi som politikere skal bestemme over, hvordan folk de så bruger deres liv. Der mener jeg, at sundhedspolitikken bliver formynderisk, og jeg mener, at man igen misforstår, at sundhed ikke bare er at holde folk i live, sundhed er at have det godt. Og den almindelige dansker har det godt med en smør i munden og en øl i hånden og noget god fedtholdig mad i maven. Det er derfor, at vi vil arbejde for sundhed. Så vi er sådan set enige om, at københavnerne ikke er helt sunde nok, men jeg tror, vi er ret uenige om, hvad løsningen skal være på det. Der vil vi også gerne, ligesom Dansk Folkeparti, vil vi også gerne se, at der skal køre nogle mobile sundhedsbusser omkring.
Men de mobile sundhedsbusser skal altså udlevere alkohol og narkotika til de københavnere, der vil blive ædru. Og eftersom pengene naturligvis skal følge patienten, så skal det selvfølgelig være gratis. I lodret uenig. Det er du sikkert ikke i tvivl om. Selvfølgelig, hvis en person her i København har lyst til at ryge og drikke, så lad dem gøre. Men det kan vi jo ikke gøre noget ved. Men der, hvor vi kan gøre noget, det er dem, der gerne vil leve sundere. Dem, der har måske en livsstilssygdom, det kan være kol, det kan være diabetes og den slags, som ikke får den rette behandling, fordi de ikke har tænker sig om, og fordi de ikke ved, der er nogle tilbud til, at man kan leve et sundere liv og leve længere. Det er dem, vi vil hjælpe. Altså, vi kan jo ikke gøre noget ved, at hvis du vil drikke dig ihjel, så skal du da have lov til det. Tak. Jeg vil ikke komme og redde dig, fordi det er noget, du har bestemt. Men jeg vil gerne redde dem, der har lyst til at leve længere, og lyst til at have et sundere liv. Og der synes jeg, at vi skal gå ind også helt fra skolealderen. Hvis vi lige holder fast i københavnerne, fordi Birthe Skaarup sagde før, at var det 5-10 år, man levede kortere i... Ja, det er mellem 7 og 10 år. Mellem 7 og 10 år, ja. Det vil sige, at man må leve længere tid andre steder i landet. Er det fordi, de drikker mere og lever bedre, og er det medicinen, undskyld udtrykket, at københavnerne skal have, så de kan leve lidt længere? Det I står for? Jamen altså, jeg synes sådan set ikke, at det er den gennemsnitlige levealder, der er afgørende. Ja, det handler også om, hvordan folk de så har det de år, de lever. Altså, liv som sådan behøver ikke at være noget, som i sig selv er godt, hvis der skal man har det skidt. Altså, der handler det også om at fokusere på, hvad sundhed er. Og det er det, jeg gerne vil igen også angribe din definition af sundhed, fordi WHO siger jo rent faktisk, at sundhed ikke kun handler om at være rask og ikke være syg og have det skidt. Det handler også om en tilstand af fuldstændig fysisk, mentalt og socialt velvære. Og det er altså Verdens Sundhedsorganisation, der har den her definition af sundhed. Og det er den definition, som jeg synes, man fuldstændig overser i dansk sundhedspolitik. Og det er jo kun en af de punkter, de har i WHO omkring sundhed. Altså, de har jo et meget, meget længere register, end det du giver udtryk for. Og jeg vil våge at påstå, at dem, der eksempelvis har en lungesygdom og har en rigtig dårlig hverdag, og de ryger og drikker, det kan godt være, at de vil hjælpes ud af den situation. Det er rigtig slemt at have en lungesygdom, og det har man måske fået, fordi man har drukket. Men i det øjeblik, man holder op og har lyst til at holde op og få et bedre liv i de år, man har tilbage, så vil der straks vise sig en bedring. Det har alle undersøgelser vist. Jeg synes, at den er lidt power, den indgang, du har til sundhed. Det må jeg indrømme. Jamen, der vil jeg så sige, at hvis folk de har lyst til at holde op med at ryge og drikke osv., så skal de selvfølgelig have hjælp til det. Men når det er sådan, at man rent faktisk, folk der ligger på hospitalet og har en lungesygdom, og det måske endda er gået hen og blevet terminalt, når man så alligevel tvinger dem til at stoppe med at ryge, så synes jeg, når jeg går over stregen, så synes jeg, at man er inde på en formynderisk måde, hvor man i virkeligheden behandler syge mennesker dårligt ved at tage deres valg fra dem, i forhold til, hvordan de så vil leve deres sidste tid ved at forbyde dem og tage smøgerne fra dem. Og jamen, altså, der synes jeg også, det er fuldstændig vanvittigt, at ældre mennesker, der har knoklet hele deres liv for at få vores samfund op at stå, at de kan blive sat ind på nogle plejehjem, hvor vi egentlig er ligeglade med dem, men ikke engang kan få lov til at fortsætte med at ryge, fordi nu er der kommet rygeregler. Altså, der må vi tænke os mere om. Jo, men det har vi jo også gjort, da vi lavede den rygelov, hvor vi netop sagde, at folk, eksempelvis på et plejehjem, der gerne vil ryge, de skal have lov til det, og man laver særlige rum, hvor de kan få lov at nyde deres smøg. Da vi lavede den rygelov, det var også for at tage hensyn til dem, der ikke røg. Ikke kun til dem, der røg. Og det er jo det handler lidt om. Det glemmer man også. Absolut ikke. Man kan bare lave praktiske løsninger med ryge, udluftning osv. Men